Ja, i denne video vil jeg forklare, hvordan man kan få sin Scan & Cut-maskine til at tegne for sig. Og for det, så skal man bruge den her multiholder, som man kan putte sin tegneredskab ned i. Kuglepen, tus, blyant, det er sådan set hives meget. De skal selvfølgelig bare kunne komme ned igennem. Og så skal man være opmærksom på, hvor hårdt et tryk man giver den. Men det kommer jeg tilbage til. Når jeg putter mit tegneredskab ned i, jamen så skal jeg starte med at have åbnet op her, så jeg ligesom kan få hul igennem. Og så skal jeg bruge min dock her, der sidder ordentligt, til at ligesom at slå fast, jamen hvor langt skal jeg have min kuglepen ned i, så det passer til maskinen. Og når jeg gør det, så plejer jeg lige at lægge et stykke papir hernede imellem, fordi at så får jeg ikke tegnet på den hver gang, at jeg gør det. Og så lader jeg min kuglepen falde ned, så den ligesom hviler på papiret. Så ved jeg, at den er på den rigtige afstand. Når jeg så har gjort det, jamen så løfter jeg op her og spænder til. Og det skal være så stramt som muligt, fordi at hvis det sidder løs, jamen så når skæringsmaskinen begynder at køre, så kan den flytte med kuglepinden. Når jeg så har min kugle sendt i min multiholder her, så er det jo egentlig bare at fjerne knife extensionen og så få min multiholder sat i. Sådan sidder den fast, og jeg klipper klappen ned. Og her var det som sagt vigtigt, at jeg havde brugt min dock til at måle, at jeg fik den ordentligt ned i den rigtige afstand. Fordi lige om lidt, når jeg viser, hvordan man redigerer tryk, så hvis det ikke kommer i den samme afstand, så får jeg ikke den samme markering hver gang. Og hvis man for eksempel man bruger tus, og den kommer for langt ned, jamen, så kan det også give nogle trælse mærker i skæringsmåtten her. Nu har jeg så valgt min tegning her, som jeg har scannet ind, som jeg gerne vil have tegnet. Og jeg kunne jo egentlig også gøre den større eller mindre, hvad jeg ville, eller lægge andre tegninger oveni. Eller jeg kunne kopiere den og have flere spøgelser oven i hinanden, hvis det nu er det, jeg vil have. Men vi siger bare, at i dag der er det, der er fint. Så trykker jeg på Draw, fordi nu skal jeg tegne. Og så er min maskine klar til at tegne. Ligesom da jeg skulle skære, jamen, så herinde, der kan redigere, hvor hurtigt skal den tegne, og hvor hårdt et tryk. Og jeg har fundet ud af, at ved en kuglepen, der er pressure på 2 fint, og en speedhastighed på 4 også fint. Og jeg trykker på play. Jeg vil nu prøve at tegne spøgelset igen, men nu med en tus. Og sprittuser, de kan jo godt trække lidt ekstra farve ned i papiret. Så derfor så vælger jeg altså, at dorhastigheden, den skruer jeg lige lidt op. Og så giver den lige lidt mindre tryk, for at undgå, at den tegner helt igennem papiret. Har nu med spøgelse her. Havde jeg givet den med tus for langsom, så havde jeg fået nogle trælse trykmærker rundt omkring i samlingerne. Men det er ikke andet med leg med, hvilken type tus man nu har. Så jo bredere tus, jo hurtigere skal den køre, og med mindre tryk. Og man kan jo selvfølgelig også lege med, om det skal have lidt mere, for at man får tusstregerne til at blive tydeligere. Vil man have øjnene farvet ud også, så er man nødt til at scanne det ind, importere den til sin computer, og ind i Canvas Workspace, der kan man gå ind og farvelægge øjnene, og så eksporterer man det tilbage med maskinen, og beder den draw, og så vil den også gå ind og tegne øjnene ud.